Yes, hej Stine. Nu vil jeg lige give en vejrudsigt over Storbritannien og Skandinavien. Og dertil vil jeg også gerne vise, hvordan vejret kommer til at blive i Stockholm de næste 24 timer. Yes, allerførst så kan vi se her, at vi har et lavtryk heroppe. Og det kan vi se, fordi der i det her område er meget lavt lufttryk. Og dertil kan vi også se, at der er højt lufttryk hernede, og dertil meget varme. Meget varme temperaturer. Og de her varme temperaturer, det betyder, at vi har nogle fronter, fordi at vi kan se, at det skelner mellem varm og kold, og dertil også nogle forskellige vindretninger rundt om de her streger, jeg har tegnet ind. Og de her streger, det er fronter. Den vi har herover, som peger ind mod man har stregen, det er en koldfront, som kommer op mod fra Island, eller i hvert fald nordpå fra. Og den varme front, eller den front herover, det er en varm front, og den kan vi se, fordi at det varme, vi har herinde, det presser ind mod den her front her. Yes, og det, der sker ved begge de her fronter, det er, at ved den her front, der kommer en masse torden. Vi kan sige, at vi har både noget torden her, og vi har noget torden herop. Og herover der ser vi så noget konvektionsregn, som er, når at den varme luft, den rammer den kolde luft, så vil den stige op. Og når den stiger op, så bliver der dannet det her konvektionsregn. Yes. Er noget, jeg har glemt? Nej. Okay, fint nok. Og nu til vejrudsigten over Stockholm de næste 24 timer. Vi har fået at vide i opgaven, at hele systemet her, det forskydes med 50 km i timen mod øst. Og derfor kan vi lave en vejrudsigt, som går 24 timer frem. Indtil videre, de næste par timer, så vil der være omkring en 14-16 grader, og vinden vil fortsat være, som den er nu, mod nordvest. Omkring 4 timer inden, når det er varmefronten, den har bevæget sig øst nok på, til den rammer Stockholm, så vil der være nogle temperaturforandringer, der bliver væsentligt varmere, måske helt op mod 20 grader. Og vinden, det vil ændre sig, det vil i stedet for blive til noget nordøstvind. Og det, der så også skal ske, når det er, at varmefronten, den rammer, det er, at der bliver dannet noget konvektionsregn, som jeg forklarede før. Ja, og så efter en 3-4 timer igen, når det er, at varmefronten, eller hele den her boble af varm luft, den er passeret, og at koldfronten så rammer, så er der igen chance for noget regn, og dertil er der også chance for noget torden. Vi vil se nogle lavere temperaturer, helt op mod måske en 14-15 grader, hvad vi ser herover. Og dertil vil der også være nogle ændringer i vinden, som i stedet for vil gå mod noget sydøst.